Morgen. Så er det blevet en stor dag i dag. Den står på Mols Bjerge Nationalpark. Jeg skal ud og cykle der sammen med min lillebror i dag. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Det er gravelcykler, han tager den på mountainbike, så vi må ud og ræse lidt rundt. Ruten den er 120 km, en er tegnet inde på Strava. Det tror jeg, det bliver rigtig, rigtig godt. Bilen den er ved at være pakket her, som I kan se. Her er det Lise. Der. Cykel. Grej og det hele, det er klar. Så Nu stikker jeg afsted. Skal vi ud og fange ham. Indtil videre rigtig fede grusveje og en fantastisk udsigt ned langs vandet her. Så 120 km står den på nu, rundt vand, strand, skov, bakker kommer der, så super fed start. Så er vi ved at være nede på i bunden af Helgenæs, en slet og hage. Kommer ned til Tyskertårnet nu. Sindssygt flot område. Vanvittig fed udsigt. Meget gode grusveje at køre på. Det kan klart anbefales. Solen også til Helgenæs. Helt fantastisk område at cykle i. Helt nede på det sydligste Helgenæs. Der er ikke så meget på øen ellers hernede til, men det er hele turen værd at køre herned og besøge det. Der er simpelthen den vildeste udsigt og de flotteste omgivelser at cykle i her. Og der er også nogle rimelige onde bakker, man skal op af. Lige ovenover Helgenæs ligger heroppe bagved.
der har vi været så heldige at planlægge pause. Vi har vores forældre har kørt herud med proviant, så nu tager vi os lige en tiltrængt frokost i det grønne, inden vi kører videre. Så er vi afsted igen efter en god frokost. Chokoladekiks, frikadelle sandwich og cola. Så bliver det ikke bedre. Og vi er nu kørt ind i Mols Bjerge, hvor vi satser på at finde nogle højdemeter. Så fedt vejr, solen er kommet frem. Grusvejene, de spiller altså herude. Det er virkelig, virkelig lækkert underlag at køre på. Så fedt, fedt. Det er altså en udsigt, der vinder her, inde i Mols Bjerge. Det spiller i solskin. Så er der kun små 5 km tilbage. Hvad skal vi her? Så er vi tilbage i runde efter godt 120 km rundt i Mols Bjerge. Det har været en fed tur. Virkelig smukt område. Masser af natur, flotte omgivelser, fede grusveje. Det er virkelig, virkelig fedt at køre herude. De er lige frem præpareret nogle steder, som man skulle tro, de har lige været ude at trommel og gøre klar. Men virkelig fedt område at køre i. Benene er færdige, som i helt færdige nu. Der er sgu ikke meget mere at skyde med. Det var godt, det var mig, der kendte ruten, så han ikke kunne køre fra mig til sidst. Så ja, bilen skal pakkes, og så skal vi retur. Fed tur i Mols Bjerge. Det kan jeg klart anbefale at køre herud og ræse lidt rundt. Den rute, vi har kørt i dag, den skal jeg også nok lige smide op med billede og et link til inde på Strava, hvor jeg har den. Over and out herfra. God weekend.